Hej. Allerede. Rolig nu, jeg skal lige nå at snå her min morgenmad. Hold op. Nå. Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Mantis crew. Og jeg har også en YouTube kanal. Og der lægger jeg også nogle spændende videoer ind der, så tjek den ud. Vi skal i gang med det her. Og vi kender rutinen. Og vi skal håbe på, at jeg får nogle nye igen, som jeg gjorde i går. Episode 8 må det være. Afsnit 8. Og ja, næsten. Den har jeg med Bambi. Vi har fået noget for Snehvide og de syv små dværge. Vi har fået Aristokat, den tror jeg ikke, jeg har haft før. Nej, jo, måske. Nej, jeg kan ikke huske det. Og Løvernes Konge. Så det går vi i gang. Så jeg skal lige se, hvad nummer vi skal... Nå ja, det er nummer 7, det er jo lige her rundt om hjørnet. Lige her. Og det er der, vi skal sætte vores klistermærke, eller mit klistermærke. Jeg ved ikke, om I har fået jeres på den endnu. Sådan. Åh nej, det der, man skal placere det så pænt. Men nu prøver jeg lige. Ej, jeg kunne ikke lægge det. Jeg kunne lægge det okay. Man kan næsten se det. I der. Og ja, altså, så står det her, at de syv små dværge herude siden, og står der, hej ho, hej ho, nu går vi hjem med, må, tror jeg sådan, ja. Og så, men jeg læser for jer. Dumpe, Brille, Flormand, Prosit, Lystig, Gnavpot og Søvning arbejder i en diamantmine i nærheden af deres hytte. De elsker sang og musik og synger lystigt. Både når de arbejder og traver hjem fra minen. Det er fuldstændig rigtigt, det gør de. Og ja, det er sådan her, fordi vi skal ikke have Bambi med. Så det er fordi den har vi. Så den næste, det er nummer 40. Det er helt herovre. Det ser ikke ud til, at jeg har haft Aristokat før. Jeg kan nogle gange lige mærke, om man har det, fordi det har man ikke. Den skal vi også sætte på. Det var nummer 40. Yes, det var heroppe i hjørnen. Godt. Yes. Og der står der også noget i en bio om de to katte, børnekattene. Så det her står der Berlioz og Toulouse. Berlioz og Toulouse holder meget af hinanden og resten af familien. Så når de slås, er det kun for sjov. Toulouse elsker at male, og Berlioz er vild med at spille klaver. Sådan. Så er det Løvernes Konge. Så går jeg lige til en thumbnail til min TikTok. Og det er ikke så der. Der har jeg heller ikke noget af. Fedt. Så lad os gå i gang. Den står lige her. Yes. Sådan. Det var det. Udover at jeg lige skal læse for jer. Jeg tror ikke bare jeg vil læse om hele Løvernes Konge for jer. Så ja. At finde sin plads i livets kredsløb og samtidig følge sin fars hovedspor er ikke let for løveungen Simba.
for at genoprette balancen på kongesletten og finde sin plads som løvernes retmæssige kong, må Simba overvinde sin frygt og finde sin indre styrke. Yes. Det var så det, og jeg vil fortsætte min morgenmad, fordi at jeg har faktisk ikke flere kort. Jeg har faktisk skidt nogle kort væk, som ikke er åbent til mange, som jeg mødt, og til min kæreste, Stjernen. Så til vi ses igen, fordi at så bliver det først måske først på mandag, jeg laver en ny afsnit, fordi jeg har ikke flere. Så I må have det godt. Så til vi ses igen. Hej hej.